Jeg hedder Joshua Gross, og jeg er fotograf. Jeg startede at fotografere, da jeg var 8. Jeg fik min første spejlreflekskamera købt af min onkel. Det har været bare vejen til lykke for mig. Jeg ser mig selv som ligesom en mindesmed, kan man sige på en måde, ikke? At jeg prøver at fange de her øjeblikke, som betyder rigtig meget for de her mennesker. Og jeg føler mig privilegeret, at jeg kunne være med til at fastholde de der minder.